så er der død lækkert overtøj her på Couture. Prøv lige at se den her vest. Den er så sej. Den er næsten sådan helt champagnefarvet. Og så i det lækreste, mest vamsede dun og med lommer ned her. Der er super god plads til mig i den her størrelse small. Og vil også sige, hvis jeg selv skulle have den, så ville jeg nok tage den i en ekstra small. Men det kommer også lidt an på, hvad man godt kunne tænke sig at have indenunder. Den er så fed. De er altså også kommet med rigtig mange andre fede jakker her. Prøv lige at se noget lækker plus. Og termo. Også i den her sådan lidt champagnefarve, med sådan, den chancerer lidt. Simpelthen så coolt. Og en teddy sag her. Både med termo og teddy i klassisk sort. Der er altså vildt meget fedt overtøj på shoppen lige nu.